vil sige. Hej. Podcast. Hej podcast. Har du startet den, eller hvad? Det Ja. er det part 3. Det er det part 3. Ja. Der er stadig det helt normale podcast. Ja, okay. Velkommen. Ja, velkommen. Hvad skal vi snakke om i dag? Ja, men der er nogen, der har stillet os nogle spørgsmål, faktisk. Og det vil jeg egentlig gerne svare på. Og den første, der har stillet spørgsmål, det er en, der hedder Søren. Og han har stillet spørgsmål om, hvordan vi har tænkt os at få viewers. Ja. Og det er egentlig et meget spændende spørgsmål, som vi selvfølgelig godt kan svare på. Ja. Sagtens. Det er faktisk det nemmeste i hele verden. Ja, men det har vi lyst til, fordi det skal I gøre. Viewers. I må svare på det, ja. Ja, det er ikke engang løgn jo, fordi at vi ved det. Dem, der har godt. svaret. Ja. Fordi det er jo viewersne, vi vil have, så de skal jo fortælle os, hvad de vil have. Ja, facts, dude. Og nu bare lige for en lille icebreaker her til podcasten. Vi er lidt nervøse. Vi snakker om, at vi har fået en ny person med på billedet. Og det er Mr. Green. Og det er fucking fedt. Det er ham den grønne mand. Han er fandme nice. Det er på grund af gambling addiction. Ja. Det snakkede vi lige om. Skulle vi egentlig snakke? Var der ikke noget, vi skulle sige om det? Ja, skal vi ikke lige snakke om det? Ja, skal vi snakke lidt om gambling? Det er fordi, at... Du ved godt, jeg har gamblet, ikke godt? Hvad for noget? Har du gamblet? Du ved godt, jeg har gamblet, ikke godt? Nå, hvad fanden var det nu, du gamblede? Det var det der... Det var CS-skins. Ja, jeg har gamblet CS-skins. Ved du, hvor mange penge jeg har mistet? Nå, det ved jeg ikke. 8.000 kroner. Og hvor mange af hvad startede du med? Det er fra banken af. Jeg mener det til. Ja, det er nice. Det synes det er fucking vildt, hey. Og så kan man sige, at så har du prøvet det. Hvor gammel var det nu, du egentlig var, der på det tidspunkt? Jeg var 15. Det var en god alder at starte i. Og hvorfor stoppede du? Jeg løb tør for penge. Ja, det gjorde du faktisk det. Nej, det gjorde jeg ikke, men jeg gik ud i det. Efter jeg havde gjort det, fordi der var en lang periode, hvor jeg bare sådan ikke sagde det og ikke nåede om det til nogen. Ja. Det er sådan afhængighed af starter, jo. Ja, man skal bare lade mig at sige det sådan. Ja, og så efter jeg havde mistet de 8.000 kroner, så gik jeg ud i stuen og sagde, mor, jeg har mistet 8.000 kroner. Det var det. Ja, det er ikke særlig sjovt, jo. Nej, men hun sagde faktisk ikke, hun sagde ikke, at jeg skulle stoppe. Hun sagde bare, om jeg er okay eller sådan noget. Jeg ved faktisk ikke helt. Men det er enige om 8.000, det var jo ikke bare sådan et one go, og så 8.000 væk ud af vinduet på en dag. Nej, det meste jeg har mistet, det var hvis jeg havde sådan, på en gang havde jeg 7.000 kroner mistet på en gang. Det er ikke mega. What? 7.000 på en gang? Altså sådan et gamble? Nej, ikke på et gamble, men inden for 5 minutter, inden for 2 minutter, hvor jeg gik dobbelt, og så ikke noget. Du lige ved exciting. Nej, jeg burde gå selv. Nej, jeg burde ikke, nej. Synes du, den var helt god 3 minutter inde i podcasten? Nej, det er min fejl, ikke? No shot, der er allerede gået 3 minutter. Er det? Kan man se det? Det ved jeg ikke, jeg ved det ikke. Det har vi. 3 minutter. Hvordan fanden kunne du se det? Kan du se det? Nej, jeg gætter det bare. Det er sygt nok, du gætter sådan præcis, det var 3 minutter. Det var 20. Okay. Nå ja, men det var godt, vi lige kom rundt over en gambling addiction. Ja, det er meget fint. Skal vi så lige snakke lidt om, hvordan vores sidste podcast? Nå. Hvordan gik vores sidste podcast? Har mange views? Det gik fucking godt. Hvad sluttede vi egentlig der? Den har ikke fået nogen views. Han har fået sådan 3 stadig, har det ikke det? Han var 3. Hej podcast. Hej podcast. 7. Okay, det er sygt nok. Ja. Okay, hvordan får vi viewers? Det vi gør, ikke? Ja. Ja, vi bare køber sådan nogle reklamespots. Ja, inde på Spotify? Inde på Facebook. Spotify, jeg prøver at tænke, hvis folk det er Facebook listeners, dude. Men Loki, prøv at overveje, hvis folk de får sådan en Spotify-reklame, hvor det bare os, vores det der preview, noget fra det. Ja, det kunne jeg, du kunne ærligt talt godt give views. Så er man hooked, dude. Man så bliver man bundefanget, fordi at vi har en inde i opkaldet, som er fucking god til gambling. Ja. Og ved, hvad man gør med addiction. Så det er jo sådan goat nok. Så kan du godt få alle til at blive addicted, you know? Ja, jeg kan give en vis person nogle tips om, hvordan man stoppe. Ja. En vis person. Ja, en vis en. En vis person. Der røg huslejen. Der røg huslejen, skal. Okay. Og plus noget, det løs. Hvad siger du? Hvad? Plus det løs. Plus det løs, ja. Der er ikke huslejen, ja. Men den er også god at bruge på det. Ja.
Og vi filmer det her på en fredag. Og vi er alle nej, sammen... vi optager. Nej, vi filmer rent faktisk. Ja, det ved jeg faktisk. Ja, vi optager. Nej, vi optager faktisk, det var det. Vi optager på en fredag, og vi har alle sammen lige været til fredagsbar. Ja, og arbejde. Har du arbejdet i det? Ja, fra 16 til... Nej, det er sygt, nej. Til 19. Work hard, play hard. Så du drak øl, og du arbejdede? Hvad fuck sagde du? Hvad sidder du på Rocket League? Lad være med det der. Nej, jeg troede, du skulle ture med et eller andet. Jamen, du siger, jeg kan sgu høre, du sidder og trykker på knapper i den der. Okay, hvorfor tror du, jeg gør det? Fordi jeg kan høre det. Okay, kom med det. Hvad var det, du spurgte om? Så jeg troede, du skulle ture med et eller andet. Jeg skulle dig, om du havde drukket øl, inden du tog på arbejde. Ja. Mange. Hvor mange? Nej, kun 4 eller sådan noget. Det er en stil. Noget af den stil. Må du gerne det på dit arbejde? Jeg er jo ikke fuld. Ja. Og jeg nåede jo lige hjem også inden. Ja. Men okay. Ikke? Ja, sorry. Hvornår kom du hjem? Jeg kom hjem sådan klokken 3 eller et andet. Seriøst? Ja, hvornår startede jeres fredagsbar? Klokken 2. Men jeg tog der ned før klokken 2. Ja, same, I startede klokken 2. Der var ingen skid, dude. Nå, okay, der var faktisk rigtig meget gang i den nede ved os. Ja, der var ikke en skid i år, så var fucking døde. Men det skal der være, Henrik. Ja, er jeg så snart en kælder? Nej. Ja, det kan man sgu egentlig godt kalde det. Ja. Vores center var i et rum, men der hvor jeg læser, det var helt nyt bygget. Okay. Så der er det jo, så laver de jo rum til sådan noget, i stedet for bare at gøre det i kælderen. Det var lige sidste mulighed. Ja, det er også rigtigt. Så det har et decideret rum bare til det? Ja, det er det lidt egentlig. Den ligger om ved siden af fucking der, hvor man kan sidde og spise mad og sådan noget, inde ved siden af kantinen. Okay. Er godt nok. Ja, hvor mange mennesker kommer der til jeres, tror jeg? Der var åbenbart en del nu. Jeg kan også se, der er nogle af mine, jeg går i klasse med, som stadigvæk er dernede lige nu. Lige nu? Hvad mener du? Endnu? Ja. Jamen, altså her ved mig, der holder de også ved kørende til klokken 12, tror jeg. Ja, okay. Det virkelig er sygt. Har I egentlig fredagsbar hver fredag? Ja. Ja, okay, der var vi. Har I så også nogle gange, hvor det er sådan en stor fredagsbar? Nej. Det tror jeg ikke, vi har. Altså, nogle har vi sådan nogle tema fredagsbar. Nej, det har vi ikke. Og det tror jeg ikke. Det har vi heller ikke haft. Men jeg har jo introfest på fredag. Okay. Der er et tema, ja. Hvad er jeres tema så? Cowboy eller What, var det ikke en sen introfest? Jeg er nærmest halvvejs igennem mit fucking studie allerede semester. Nej, det er jo september. Vi starter i september. Jeg skal da til semesterstartsfest ude på STU, sådan noget fucking helt start lige den første dag i september. Den 1. september? Ja, første weekend, mener jeg. Den første dag i september, okay. Det var det også, det var det faktisk, det passede. Hvad? Shut up. Okay. Den første dag i september var en fucking fredag blot. Okay, men det kunne godt have været en weekend der. Okay. Var det sjovt til den fest? Ja, det var fint nok. Altså, jeg er jo ikke sådan mega glad for dansk musik, hvilket jeg overhovedet ikke er kontroversielt. Ja, der mistede alvorslæsen også. Ja, okay. Nu vil vi lige nødt til at gøre det klart for dem, okay? Ja, hvis man lytter til dansk musik, så har man et problem. Ja, altså okay, jeg lytter ikke til dansk musik. Jeg hører Drake, jeg hører Travis, jeg hører Kanye, jeg hører J. Cole. Det er, hvad jeg hører, og det går egentlig ikke meget længere. Nej, men Kendrick er også decent. Ja, Kendrick er også banger. Men det går ikke meget længere end det. Det er lidt den genre, vi er i. Har også okay. Men der var nemlig, så var der sådan noget Suspekt, var der, og Top Gun, og Lortiva, og... Det kan jeg jo ikke gøre for. Der var der var en masse forskellige, og det var over 2 dage. Men det var egentlig, altså det var fint nok jo, det var sådan noget festivalagtigt noget. Så jeg sad bare og ventede på, jeg sad bare og ventede på, at når der kom sådan en DJ på, at der bare kom Avicii på, for Avicii det kunne. Ja, Avicii er faktisk meget nice, han blev myrdet. Han goated. Hvad sagde du? Han blev myrdet. Ja, han blev myrdet, det var sygt. Okay, vi stopper. I ved godt, hvorfor han blev myrdet, ikke? Jo, fordi han vidste, han havde lige nogle, han vidste lige lidt. Nej, okay, ærligt talt, ikke? Den sidste musikvideo, han nogensinde udlagde, har I set den?
Nej, hvilken en er det? Det er... Hvad fanden er det nu? Hvad for sang kan du huske, hvad sangen hedder? Nej, Alicia Lars song. Ikke for den A Better Day. Nej, fordi... Det er for A Better For Day. Better Day. Og det tror jeg, man kan høre sådan musikken ret højt på... Let's go! Ja, nu bliver vi så Adidas. Ja, men okay. Eller copyrighted fuldstændig. Ikke for at komme for meget ned i detaljerne, men som jeg har forstået det, altså man kan jo se i videoen, at det er nogen, der handler med unge mennesker. Okay, human trafficking. Ja, og har dem i sådan en lille vogn, og så kommer der en masse gamle mennesker. Jeg tror, de har masker på hovederne på et eller andet tidspunkt. Okay. Og det minder lidt om noget, der er tale om. Det er Deep State, dude. Det er Deep State. Deep Rock Galactic. Deep Rock Galactic, Loki Goat Game, dog. Okay. Men I tror jo på, I elsker Mette Frederiksen, så... What? I var sådan, okay, hver gang I skal tage et valg i jeres liv, I gør. Ja, så spørger jeg lige Mette Frederiksen. Ja, så stopper I op og tænker, vil Mette Frederiksen gøre det her? Det skal man bare. Nej, det skal man ikke, men det er det, I gør. Nå. Fucking shit. Det er så ikke. Det er sgu da dig, mester. Du sidder bare og spørger Uffe Elbæk for Alternativet hele tiden. Hvad foregår der? Det er sgu da lidt sygt. Og du bare er Pernille Skipper og Enhedslisten. Det er lige dig, det er vildt nok. Hvis der er nogen, jeg er, så nej, det vil jeg ikke sige. Og det vil jeg ikke sige det. Det var bare en joke. Ja, det var en joke. Der er også lidt for sig selv en gang imellem. Ja, for vi bliver med politisk. Vi har allerede mistet alle vores views. Først så tog vi halvdelen, det var med at vi ikke lyttede til dansk musik. Stop, dude. Sorry. Og den anden halvdel, det var så, at vi begynder at snakke fucking politik. Jeg måske ikke det er lidt close, det lige at gøre. Politik er sgu spændende, dude. Ja, men low-key indslag, folk bliver bare så gale og hissige over politik. Fordi de ikke kan tage det objektivt på nogen måde. Kan man ikke enige, eller hvad? Men det er jo ikke engang cap. Min fod sagde det indlyd, hvis der var nogen, der hørte det. Hvis det kom med i opsigt. Din fod? Det er fint. Det var rigtig faktisk min fod. Ja, det er fint. Men spørgsmålet er, I gør til podcasten. Ikke for at afbryde, jeg ved ikke, om jeg afbryder. Jeg kan faktisk ikke lide det. Ja, det gør du lidt hele tiden. Ja, sådan det er fint. Ja, gør det. Kom så. Er det musestilleleje, vi leger nu? Eller? Ja, jeg ved ikke, at handling af podcasten, det er bare dine lyde fra at trykke på knapper på din lorte-controller. Jeg kan ikke høre det. Jo, vi kan. Det jeg har ikke siddet og gjort det, siden du sagde det jo. Jo, okay. Ham her, Silas her, ham her, den ene der. Vent. Skal jeg vide, om de overhovedet ved, hvem vi er med stemmerne? No shot. Jeg er editor, eller? Og jeg er Silas. Hallo? Sådan der. Jeg tænker, det hjælp. Ja, men man kan sige, det er jo Søren og mig, det er også der carrier. Så. Altså, Søren og jeg, det er sådan lidt, altså det er jo ikke engang cap. Ja, og så når hvis editoren lige sige, hvad han så gør. Jeg editor jo, det ligger sådan lidt i ordet. Ja, det gør det. Hvad var det, du skulle til at sige, Søren? Du skulle til at sige et eller andet om mig. Nej, okay, jeg snakker ikke hele tiden om dig, Marker. Du skal sige et eller andet så, fordi så spørger jeg, kan de overhovedet kalde forskel på vores navn? Du afbryder lidt dig selv. Det er sygt, du kan afbryde både os og dig selv. Imponerende. Hallo? Niau. Ej, det... Silas! Ej, det er min. Du må ikke sige sådan der. Der røg i resterende der, rent faktisk. Ja, nu får jeg aldrig job. Jeg får mig aldrig arbejde. GG. For det første, jeg afbryder aldrig nogensinde nogen af jer. Aha. Hvad sætter du lige der? Det er det bare, tror jeg. Too stuff. Ja, stop. Okay. Jo, jeg skulle lige så sige, at lige nu, fordi der ikke er nogen af jer, der gider at høre med, fordi I er forrædere. Altså, hvem er os? Altså, det er ikke nogen af os, men dem, der lytter. Nej, jeg ved, jeg var lige ved at blive helt bange. Fordi de ikke gider lidt med nu. Men snart, så begynder jeg lidt med. Og så fordi lige nu, der har vi ikke lige noget at snakke om. Men vi har en idé om, at på et eller andet tidspunkt, så vil vi også have en idé, jo. Og tage et emne. For eksempel så siger vi, okay, hej podcast. Nu snakker vi om film, og så laver vi sådan en lille tierlist. Ikke? Ja, det var en tierlist. Eller ja, jo, sådan en must watch eller sådan noget. Ja, så der vil vi snakke om favoritterne, og så måske dem der værst, Kong Skull Island. Kong Skull Island, Loki.
Jeg vidste de sidste lige også. Ja. Alle elsker sig af Kong Skull Island. Og så kan vi også lige snakke om eller House Moving Castle. Musik og mad. Hvad? Ja, true. Og måske... Og din... ting, vi har rated 5 på IMDb, som har House Moving Castle, som sådan har rated 5 ind på IMDb. Ja, det er smat, det er mat. Ja, det er helt men det kommer vi ind i næste gang. Ja, nu mister vi lige alle viewersne, fordi okay... Ja, fordi Silas han teaser for meget lige nu. Ja. Nej, men det var også bare for sjov, jo. Det var bare for sjov, jo. Ja, vi har overhovedet ikke engang nogensinde snakket om noget. Nej. Og så vil vi også gerne, som vi sagde sidste gang, den har 7 viewers, så der er nok ikke nogen, der har hørt den. Det er udover os selv, der har hørt den 7 gange. Nej, og så er det det. Vi vil gerne have spørgsmål og problemer, vi kan løse. Ja, så hvis vi lige kommer forbi den her, så stiller jeg bare lige nogle spørgsmål. Og vi kan bruge alting. Hvis du sidder og tænker, det her problem, det er bare så kedeligt, eller overskridende. Vi behøver ikke at læse jeres navn op. Og hvis... vi har ikke nogen andre steder, jeg kan skrive til, så det kan I faktisk ikke. Men vi på et eller andet tidspunkt, måske så kan vi lave en Twitter-profil, som vi så ville kunne skrive til, hvis I ikke ville have os navn i kommentaren. True, eller så kan man bare sætte en mail op, så kan I bare sende deres... I bare mail deres spørgsmål. Det kunne det jo godt, hvis det er sådan større. Ja, hvis vi havde en mail, så det er jo mere til sådan, det ville jo være til sådan sponsorer og sådan noget på et tidspunkt. Ja, det er rigtigt. Ja, og hvis der er nogle sponsorer, så kontakter I bare mig. Og telefonnummer. Og det er bare mig, ikke de andre to der. I kontakter mig, jeg har styr på det. Lige nu er I nødt til at måske skrive en kommentar i det her på YouTube, hvis I eller hvis I vil have noget med, jeg skal ikke have os på den måde, men... Eller hvad? Okay, my bad. Okay. Men det kan også være, at vi er ved at være i mål. Nej, hvad? Med den her episode? Hvad fuck vil I ellers snakke om? Okay, så kom. Det er bare, I er ved at diskutere næste episode, tænker jeg. Nej, men det gør vi ikke. Det er jo fordi, vi skulle lige have sådan lidt... vi kommer til at snakke om alt jo. Vi kommer også til at snakke om sådan spil og sådan noget, og hvordan man... Okay. Jeg bliver banet, hvis jeg siger noget af det her også, ja. Okay, vi kan snakke om alting. Okay. Vi kan også sagtens bare have sådan en 10 minutters podcast, hvor vi ikke siger noget, hvis der er nogen af jer, der gerne vil have sådan lidt, at vi skal være stille 10 minutter. Ja. Det kan vi også sagtens. Stille 10 minutter. Så kan vi få nogle penge fra det. Ja, lige præcis. Nå, vi kan også snakke om, fordi har I noget, vi snakker om? Ikke lige nu, ikke hvis du har noget, jo. Fordi jeg var på en tur i går. Hold op. Wow. Jeg var på cykeltur. Nå, ja, den. Ja. Nå, den helt grove, der egentlig ikke var så grov alligevel. Ja, der var en, jeg skulle købe en masse sådan studiebøger der. Snus? Nå, ja. Nej, det køber jeg ikke. Det tager jeg ikke. Nej, det var VFA. Og så sådan en af studiebøgerne, jeg købte fra en privatperson, som jeg for det første lige sagde, at jeg blev lidt irriteret af den person. Og hvis personen i fremtiden nogensinde hører med, og ved hvad jeg hedder med en fuld navn, så må du gerne lade være med at sige det til nogen. Men så den person valgte at sende min bog til en helt anden by. Det var fandme også smart. Ja, så den lå 10 km væk. Så jeg cyklede 20 km for den. 18 km for den, jeg løg. Ja, og det er begge veje sammen. Ja, det er begge veje til sammen, så 18 km i alt. Og det var for en lille bog, og det synes jeg er meget personligt. Det er det jo også, det er virkelig meget. For en lille bog. Ja, det var fuldstændig useless. Det tog jo en, altså, okay. Rolig. Både for at cykle derhen, ikke også? Aha, og hjem igen. Hente bogen, stå og drikke noget vand derovre, og bare lige nyde udsigt nogle gange, ikke også? Skulle stå og tage et billede af en skole, fordi min far faktisk skulle have været leder på en af skolerne, vi kom forbi, eller jeg kom forbi. Ja. Og i alt tog det en time. Nå, det er VP faktisk. Det er fint nok, ikke? Det er fucking langsomt, men det er fint nok, jo. Nej, det er... Jeg har aldrig cyklet så langt. Det er fint nok, jo. Det var du har... Det er meget godt. Hallo, stop af! Ja, og også fordi, ved du hvad? Der var... Okay, I kender godt det der med, når man... Der var modvind. Når man det var der hele vejen, begge veje. I kender godt det der. I har cyklet meget også, jo. Nu er vi cykleemnet.
Og forresten meget cykle, det er ikke fordi, vi er sådan frivilligt har cyklet-agtigt. Nej, sådan det er fordi, man skal nå et sted hen. Jeg har aldrig cyklet. Ja, bare prøve som transportmiddel, der ikke sådan har fritid. Så vi er ikke sådan, når vi siger cykle meget, så er det ikke sådan at være ude og cykle 50 km. Nej, det er fucking mad. Så er man sgu da også lidt specielt, om man ikke det. Okay, slap af. Okay, der røg de. Ja, det er fordi, det røg de resterende nemlig. Nej, det er røvsejt at cykle. Det har de gjort sådan 3 gange nu. Ja. Ja, jeg synes, det er røvsejt at cykle. Jeg synes også, det er mega sejt. Og så når man cykler, så cykler man, så kigger man frem, og så tænker man, okay, fuck, der kommer en bakke. Ja, så tænker man, så vender man om, det. Så begynder man at træde hårdt i pedalerne, så man kan få fart med op ad bakken, ikke? Yes. Og så når du er op ad bakken, så går det lidt ned ad bakken, men du sætter slet ikke pris på, at det går ned ad bakken, og så går du lige pludselig bare op ad bakken igen. Det var ikke engang løgn. Det fandt jeg Og virkelig det var pis. Ja. Det er fucking lort. Sagde det i mave lige lyd? Nå, det er kort. Når du er kort. Hvor sidder jeg til at lave alt andet? Jeg laver ikke noget. Det giver jo bare på din skærm. Ja, jeg ligger bare tilbage. Han kan jo heller ikke lave noget, fordi så ryger alt den lyd ryger med. Husk, hvor skrald det var sidst, han gik hjem på Apex, som bare hørte det. Ja, nogle gange spiller vi nogle spil sammen, også tre. Så hvis I har nogle, egentlig også forresten, det kan I jo også gøre, sådan sige, prøv at spille det her, hvis det er sådan en co-op-spil, der var mega fede, så kan vi prøve dem, så kan vi prøve at snakke om den, efter vi har prøvet at spille dem. Og det kan være, at lige kommer noget, hvor vi så laver videoer faktisk, hvor vi sidder og spiller de der spil der, og så lægger dem op. Hvis der er nogen, der vil have det, og hvis der ikke er nogen, der vil have det, hvis I ellers vil have, at vi skal sidde og vurdere kogebøger, så kan vi også gøre det. Vi er ligeglade. Ja. Okay, hvis I har en god bog, som I synes, vi skulle læse, så kan I også gøre det, så kan vi prøve at læse den. Heller læse det, altså mere af den. Ja, okay. Nej, det er fejl. Og hvis I har nogle gambling sites, der er sådan jeres favoritter, så kan vi også prøve at gå ind på det. Ja, vi kan prøve at besøge dem. Ja, vi tester dem. De skulle forresten være rigtig gode sponsorer at have, fordi de giver mange penge. Ja, de giver rigtig mange penge. Men det har vi ikke. Nej, ikke endnu i hvert fald. Nej. Og vi har heller ikke lavet Spotify nu. Der er en, der skal stå for det, som der ikke har gjort det endnu. Ja, hvem er det egentlig? Det er ham der Spotify-guy. Hvem er det nu der? Det er dig. Okay. Du ved, okay. Jeg får det på Spotify. Rundt nu. Vi skal alle sammen lige være enige om, vi gør. Ja. Vi kunne faktisk godt lave, fordi enten skal vi jo alle sammen have 33% hver, ikke? Ja, men jeg tager bare, jeg tænker, jeg tager 60. Eller også skal vi have 30% hver, og så bruge 10% på sådan en fælles pulje, hvor vi så bruger det på podcasten, eller hvad vi laver. Ja, okay. Det er mærkeligt. Det er så god med. Hvad når vi skal købe bøger og alt det der, vi skal læse og sådan noget. Og, ja, så tager vi nye spil og alt det der. Så tager vi for den. Ja. Så vi ser lige donation link op i... Ej, det er også bare for tydeligt at begynde, at vi skal ikke begge nu. Nej. Og så, det er jo heller ikke, det er jo ikke fordi folk skal donere. Det er fordi, det er indtægten på podcasten. Det er YouTube, der gør det for os. Eller det er det ikke. Det er selvfølgelig viewersne, der gør det. Det er listeners. Det er dem, der gør det, vi kan gøre det. Så, fordi de giver os revenue. Det kunne hele podcasten høre, at jeg fik lige en opdatering på Windows. Windows, det er fedt. Den larmede bare lidt meget der, så jeg vil bare lige sige det. Okay, det ved jeg sagt. Så kommer Obama Incident. Ja, Obama Incident. Hvad? Ja, vi går bare videre. Hvad skete der? Okay, men vi snakker lige om de der med penge der. Vi gør det jo ikke for pengene. Nej, vi gør, fordi vi synes, det er grineren. Ja, det er det sjovere. Vi er i gang med uddannelser. Ja, det er ikke så sjovt. Nej, det er bare ikke særlig sjovt. Uanset hvordan man siger det, ikke? Det er bare ikke særlig sjovt. Uanset sådan, menneskerne er søde nogle gange, måske. Men det ved jeg ikke. Men uddannelse er ikke særlig sjovt. Og så har vi måske muligheden om, hvis der er en dag, altså hvis vi får nok fans, det er for tidligt at snakke om det her, vi har ikke en eneste, der siger det. Vi har faktisk det 3. episode, jo, der vi har 7 viewers på den seneste. Hvad sagde du lige? Hvad sagde du lige? Jeg vil bare snakke om, at vi kunne lave Patreon en dag, måske. Det gør vi. Nej, det skal du ikke snakke om nu. Det lyder som, vi fucking sidder og kun gør det her for penge. Det gør vi. Det gør vi jo også. Vi ender som de der, altså hende der Twitch-streameren, der sidder og siger, at man skal give hende penge, og ellers skal man ikke se en stream, fordi hvordan kan man ellers gøre det? You don't even have $5. How you afford watching my stream? No, shut the fuck up. Og så kan vi sige, nu laver vi løfte.
når vi får 100.000 følgere inde på YouTube. Det er Når vi når det punkt. Så er der face reveal. Ja, så er face reveal. Men indtil da, så bliver Så må det... I imagine, så må I Mr. Green og Shrek imagine. og Corgi og... Så laver vi en Draw My Life. Nej, det gør det ikke. Ja, vi laver Draw My Life. vi laver face reveal, og så kan vi lave sådan en Q&A på et eller andet tid. Det gør vi på 500.000. Så I ved ikke Så noget. laver vi en Q&A, jo, som hele vores program går ud på nærmest. Nej, fordi det er jo altså en Q&A om os som podcast holders. Ja. Jeg tænker ikke, de allerede ved nok om os, når vi rammer 500.000. Jamen, de ved jo ingen. Nej, det gør de nemlig ikke, fordi de får ikke noget at vide. De ved, hvordan vi ser ud. De ved, hvordan vi ser ud, men de ved ikke noget om os. Nej. De ved jo ikke engang, hvor vi er fra og sådan noget. Og 1 million, så skriver vi vores adresser. True. Lov de her kortoplysninger, det er på 2 millioner. Ja, 5 millioner, det er kortoplysningerne. Ja, 5 millioner, det er kortoplysninger. Det synes jeg er banger. Det er et godt løfte, vi er kommet med. Jeg tror, vi dør. Ja, ikke? Og 10 millioner, det er, så får I adgang til alle vores MIDI-idé. Vi kan ikke give kortoplysning. Vi gør det jo kun for pengene bagved. Fuck, ja, det er rigtigt, det her. Fuck. Nej. Jo, nej. I får ikke kortoplysninger, dem skal vi bruge til podcast. Det skal vi bruge til podcast, til os selv. Ja, til podcast. Altså geninvestere i podcasten. Nej, bare kun til os selv egentlig. Ja, til os selv altså, sådan lidt, men det var lidt det samme, er det ikke det? Jo. Vi lever af podcasten. Vi lever podcasten af os. Og der er mange, der vil sige, I gør, at okay, nu begynder jeg at lave en podcast, og det, så skal man have noget at snakke om, og man skal forberede noget, men planen er jo, at det skal være lidt mere casual, altså det skal være lidt mere autentisk, der. Og der er det også lidt autentisk, ja. Ja, det går ikke. Nu skal jeg altså lige slappe af, Marker. Vi bliver banet, dude. Ja, vi bliver banet. Hvad sagde jeg? Det var autentisk. Ja, det var autentisk. Og så tager vi den derfra. Hvad var det, du ville sige? Ja, jeg har sagt det, indtil vi begynder at sige alle mulige sådan sindssyge ting. Okay, sorry. Ja. Så nu er der jo stille. Så er der mutter stille. Ja, det er også fordi, nu er der stille Rocket League. Nej, hvad? Man kan høre din control. Søren får et lov. Okay. Fra et får, fordi han ligner Glasgow. Der var det sidste. Nej, det var meget værd. Ja, der kom mange der. Let's fucking go. Eller, let's flipping go. Let's flipping go. Yeah, that's flipping insane, Flipper. Flipper? Jo. Flipper? Det er right into det. Det betyder fucker forresten, okay? You fucking flipper. Nej, I må ikke sige F-ordet. Jeg håber, de har trukket af dem. Okay, vi skal lige slappe lidt af. Ja, det skal vi altså. Okay. Hvorfor? Du kan ikke bare sige R-ordet, det er jo. Hvem sagde det? Ja, det siger vi ikke her. Hvem sagde det? Ja, okay, rolig. Ja, vi går videre. For ingen. Jeg nåede ikke at sige det, det er meget bad. Det er meget bad. Jeg tager det er meget bad. Nej, men det er også godt ment. Fint. Altså, ikke for at være ond, men altså, du er jo. Hvad er jeg? Du er jo. Nå. Hvad er jeg? Det er der heller ikke noget galt i. Nej. Det er det, fordi det er der ikke. Nej, det er hvorfor det ikke. Nej, det er det ikke. Det er du ikke. Det er der ikke nogen, der er, og det var en fejl, at han sagde det. Det var lidt et sidespor. Ja, men det er okay. Det var et sidespor. Det er fordi, at Søren han læser dansk og latin på universitetet. Søren for helvede. Nå, ja, ham. Jeg har lige glemt, hvem det var. Ja. Han læser dansk og latin på universitetet, så det er derfor, han bruger nogle lidt funny ord. Ja, han sådan lidt... Han er sådan rigtig sej. Ja, det gør jeg. Nej.
Så hvis I har også nogle sådan spørgsmål i forhold til sprog og sådan noget, så er han ret god og skarp på det. Nej. Især latin. Især latin. Han er faktisk også troende. Ja, og han er faktisk han er en sin del latiner. Han er latiner. Han er latiner, faktisk. Nå, jeg er nemlig latiner til snakker latin, ja. Ja, true. Latiner. Ja, godt sagt. Se. Okay. Jeg mener tak, jeg mener my bad. Der vil jeg selv sidste. Imponerende, vi har faktisk kørt i en halv time nu. Okay. Du skal edit det der. Ja. Det kommer til at tage lang tid at uploade det her til Google Drive. Det er forresten, så vi gør det. Vi uploader, når vi skal have det redigeret. Jeg optager jo. Hvad med Dropbox? Det er jo lige for, at man skulle lave en Dropbox, dude. Det ved jeg ikke, hvad. Og så ved man godt, så kan man, jeg tror, der er der ikke 15 gigabyte eller sådan noget, du kan uploade for inden. Så skal vi bare slette dem en gang imellem, jo. Ja, inde på Drive. Og vi ved også godt, at nu sidder alle og tænker, okay, jamen hvorfor er det ikke bare det editor, nu når han er med inde? Hvorfor er det så heller ikke bare ham, der optager af lyden og sådan noget? Men det er altså fordi, at hans computer, den kan ikke holde til, de der redigeringsprogrammer, eller optagelsesprogrammer, som... Det går mit liv om alting. I er jo svin, ja. Jeg har ikke Shrek på min computer. Nej, og jeg kom med idéen til podcasten. Kom. Så jeg tænkte... men det er mig, der klarer alt andet. Ja, det gør du, og det skal du have credit for. Men ved du hvad, hvorfor du også gør det der? Det er fordi, ved du hvad, du har mere erfaring med sådan noget computer, noget end jeg har. Ja, det har jeg meget bedre end alle jer. Det ved jeg jo ikke helt, men... det er også lidt måske lige... Men du er bedre til sådan en computer, fordi ved du hvad, du har også været inde i de der, hvor du skulle lave sådan et hus. Jeg kan huske, du lavede sådan et hus på et tidspunkt, inde i sådan et eller program. Ja, true. Jeg er faktisk lidt professionel. Ja. Så hvis I har spørgsmål om, hvad man laver hus inde i sådan nogle programmer, så kan jeg bare spørge om det. Okay, Silas, du sidder, jeg synes bare, og spiller Rocket League, og så nogle gange siger en tilfældige ting. Du må også gerne lide. What? Jeg sidder ikke og spiller Rocket League, dude. Det gør jeg. Okay, det gør jeg. My bad. Og jeg fandt 10, eller 3, 2, 1, og nu må jeg ikke lyve mere. Jeg er sygt lækker. Sjovt tak. Ej, det var faktisk på Silas, det er det sidste afsnit, hvor du nogensinde spiller Rocket League, mens vi filmer. Og så må jeg ikke gøre det længere. Jeg sidder bare i training. Jamen Silas, ja, fordi Silas, jeg rører jo ikke engang ved noget lige nu. Nej, det er også fordi du ikke kan, ja. Jeg rører jo heller ikke rigtig ved noget. Okay, er det umuligt at slå lyden fra tingene ud, eller hvad? Mener du? Jeg kunne sgu godt bare lave noget, så slå lyden fra. Nej. Er du retarderet? Okay, det er sygt det der. Måske det er sygt det der. Jeg kender en, der har det sådan. Så. Ja, okay, så er det fint nok, så er det fint nok. Prøv at se lidt mere. Retard pass. Hvad er det, du siger? Okay. Okay. Men, hvor lang tid skal sådan der her afsnit egentlig være? Lige omkring... Jeg vil nok sige 5 timer. Ja, jeg gør. Jeg vil nok sige... Jeg vil nok... Altså sådan... Efter at det hele er gjort, ikke, og redigeret og alt det der. Og vi har lige nu nok sådan noget 40-35 minutter, ikke? Ja. Så skal det nok bare 40-35 minutter. Ja. Vi er ved at være der. Så du bruger egentlig rigtig lang tid på at sige ingenting der. Ja, det var godt nok meget. Det var da egentlig vildt, det der. Okay, det er også sygt, det der. Kan du ikke bare lukke dit lort og så bare snak? Ja, fordi du kan fandme ikke tænke, hvis du spiller det der svelte, helt sikkert. Jeg er ikke inde på det lige nu. Så starter så er det vildt. Du har bare fået sådan en function, og så op i hjernen. Jeg er ikke inde på det, dude. Jeg er ikke. Jeg kan se det med Steam. I 2 sekunder. Jeg er lige bag 2 sekunder. Hold op. Og så det, Jørgen. Det er sindssygt, det der. Det er faktisk sygt. Nå, skal vi tage 50-50 cut i stedet for? Ja, det synes jeg faktisk, vi kan jo... vi kan også give ham 5%, fordi ellers skal han komme og klage over, at vi har brugt hans... Det er også, hvad hedder det... Jeg skal jo på arbejde i morgen, ikke? Jeg skal på arbejde i morgen, fucking 7:15, jo. Nej, det er det. Ja, den er god nok. Har du ikke arbejdet sidste weekend også? Nej. Okay. Jeg skal i byen i morgen. I fucking kill myself, det er jo low-key. Jeg skal i byen i morgen, tu. Ja, det er helt fedt. Det er helt fedt. Jeg skal flytte i morgen. Hvad siger du? Jeg skal flytte i morgen. Nå, ej, hvor nice.
Nej, hvor nice. Men Det var fordi, du ikke vælger at gå videre i papirerne. For lige at se, at der er en ekstra side, hvor der lige står, at du skal gøre noget. Så du kommer bare regne med, at du kan få din nøgle uden overhovedet. Jeg har fået min nøgle, dog. Ja, uden at betale noget. Jeg tænker, ja, de giver første måneds husleje. Hvad er det, det bare du? Nej, jeg tænker, at den ville komme med husleje, eller jeg skulle betale Forstår du, hvad jeg mener? Ja, det gør man ikke. Nej, det gjorde jeg ikke. Det var fordi, at jeg troede, de ville bare ville sende i min mail. Men det ligger så i e-boks. Det er sgu da fremragende. Hvorfor kan jeg ikke bare sælge ting i mail nu? Jeg gider sgu ikke åbne min e-boks 25.000 gange, når jeg skal fucking ind. Det skal jeg ikke gøre, men... Det er også irriterende. Hvorfor kan de ikke bare sende det i mailen, dude? Er de fucking forvirret? Nej, du bliver hacket. Så kan det være hackerne, han betaler for mig. Ved du hvad? Får du ingen beskeder af mailen, når du får noget ind på e-boks? Jo, men det virker jo sådan halvdelen af gangene. Ja, og ved du hvad? Det sætter jeg faktisk ikke på. Det kan jeg faktisk bedst lige sådan. Okay. Ja, jeg skal bare have det helt i en mail, så virker det også. Jamen, hvor mange... har du ikke mange sådan ulæste mails også? Nej, jeg har ikke en eneste. Lige på min telefon her kan jeg se, at ulæste mails har 27.107. Nej, det er fucking mad, det er til min mail, jeg står op. Jamen, det gør jeg også nogle gange. Jeg har 3 ulæste lige nu. Nu har jeg ikke en eneste ulæst. Jamen, det er for sent for mig at læse alle de andre, jo. Ja, det tænker man lidt. Så det er 1 million, der ligger derinde. Du ved godt, der ligger sponsorship til vores podcast derinde. Ja, det gør det ikke. My bad. Okay, det er også fuck. Det er lidt klamt, det der. Det er lidt, nej, det er my bad. Vi kan lave en food tierlist. Nej, det er, vi skal være rå. De vil vide alting, så når vi bøvser, så er det fair nok. Vi skal bare være. Men er det der? Ja. Det er my bad. Det er my bad. Men jeg får først internet den 28. Så der kan vi ikke lægge podcast op, desværre, gutter. Jo, jeg prøver bare min telefon til det. Okay, skal vi have sådan et schema for, hvornår vi gør det egentlig? Nej, fuck det er det jo. Vi overholder det. Ja, okay. Vi gør det i hvert fald 1 eller 2 gange hver anden uge. Der har vi i hvert fald noget klar, vi kan lægge op. Okay. 1 gang om ugen. En gang hver anden uge. Ja, en gang hver anden uge. 1 til 2 gange hver anden uge, okay? Ja, 1 til 2 gange hver anden uge. Ja. Og så når vi måske får nogle views, hvis vi nogensinde gør det, så kan vi begynde på at gøre det mere. Ja. Så begynder vi at droppe ud af studiet. Når vi får 50 viewers, 50 følgere, 50 får vi studiet. Altså, det kunne man faktisk godt overveje. Ja, så dropper vi studiet. Altså, ja, det svæver jeg. 50, hvis man har fået 50 følgere, så er der jo en måde for folk at finde os, og så vil der jo komme flere. Ja, det er bare fucking snibbolden, det der ruller. Ja. Hvordan får vi... Jeg havde jo engang en anden YouTube, hvor jeg lavede mega seje ting op, ikke? Ja. Er der noget, jeg får 20 subs på? Gjorde du faktisk det? Ja. Det er fordi, vi skal have titlerne... Ja, det var fordi, jeg sad og reklamerede mig, hver gang jeg spillede Call of Duty. Du kunne huske Black Ops og Black Ops Days, hvor man kunne lave sine egne emblemer og alt det der. Så jeg bare med YouTube der. Det er jo Clans type beat, dude. Hvis der var global chat i Clash, dude, så kunne man gå derind og gøre det. Du ved du hvad, jeg har faktisk også en høring, jeg skal plukke med dig. Så det er ikke lige min titel, eller? Jeg ved ikke, om der var nogen, der kunne høre det der også, men okay. Jeg skrev præcis, hvad du skulle hedde. Du ved ikke, hvordan du clickbaiter. Hvad skrev du skulle hedde egentlig? Ja, jeg skal lige sende dig den igen. Den er lidt lang tid siden. Jeg skrev den på det tidspunkt. Har jeg skrevet den bare til dig? Det tror jeg ikke. Skal du så ikke lige fylde... Hvad? Kan du ikke lige snakke imens? Hvad skal jeg snakke om? Bare et eller andet? Ja. Okay, så kan vi snakke om i dag, der er det jo fredag, der er så på arbejde, så jeg tog sådan ned til fredagsbar. Efter den sidste time, vi havde, så lige lavet noget projekt i noget... Ja, på skolen med min gruppe, og så så var der nogle øl og sådan noget, så kom vi til at drikke nogle af dem, og så tænkte vi, nu fortsætter vi ned i fredagsbarslokalet, så vi skulle lige ned fra de der, jeg tror det var 27. etage, vi var på, så der skulle vi lige ned fra, og det tager alligevel lige lidt, fordi vi tager normalt altid trapperne, så lige der, så tænkte vi prøvede lige at vende på elevatoren, men så tænkte vi, okay, der går sygt lang tid, fordi så bygningen, den er, 54 etager i alt, og hvis den er helt oppe i toppen, og der er bare folk, der skal ned på alle etager, så tager det sygt lang tid, før elevatoren kommer ned. Ikke spørg mig, fordi de ikke har mere end en, men det har de altså ikke. Så vi tog trappen ned fra 27. etage,
og når vi så, kommer ned i fredagsbar, så sidder vi så lidt der og kigger kugelure jo. Der er jo en masse forskellige uddannelser derude, så der er både folk, der snakker dansk og engelsk, og dansk og engelsk. Og det er sådan set det. Men så kan man så drikke nogle øl derude, og det er jo godt nok. Det var der Day in the Life, eller hvad? Nej, men det er sygt nok. Så fordi der åbenbart er en, der går derude, på, jeg ved ikke, hvilken uddannelse han tager. Okay. Han har været, professionel fodboldspiller. Altså ikke professionel, han har tjent penge på det, men ikke sådan mega mange, vel. Han har spillet du ved, sådan der, hvor det er sådan en ung spiller. Jeg ved ikke, hvordan man får noget account eller et eller andet. Hvad for noget? Jeg ved ikke, men jeg ved bare, at han har spillet, og så har han tjent penge på det. Og han kom så ned, han har en fodbold med ind, der er sådan et kæmpestort område indenfor. Så skulle han spille fodbold. Så vil han vise os, at han kunne lave nogle syge tricks med hans fodbold, ikke? Og han havde virkenstok på, det er sygt nok. Så han tager den, og det her, det er inde i på uddannelsesstedet, der er sådan et sted, hvor det går mega højt op til loftet, og så er der bare vinduer oppe i toppen. Det er nok sådan noget 50-100 meter, ikke? Bare op. Ja. Og så sparker han bare alt han kan, lige op i luften. Ja. Og så fordi der ligger sådan nogle bjælker deroppe, så sætter bolden sig fast imellem. Og det var en matchball fra VM, jeg kan ikke lige huske hvilket VM, men altså finalen, som han gjorde det med. Så nu sidder den bare oppe under vinduerne. Nej. Det er sygt nok. Han skulle da ikke helt okay at få øverste etage. Men var han faktisk god? Ja, det er alt, jeg lige har sagt. Så jeg bare skulle lyde, det er bare noget, jeg sagde, det er ikke rigtigt. No fucking way, dude. Hvad fandt du faktisk bare på det? Ja. Og sygt nok fundet på, ja, er der faktisk 27 etager på din skole? Nej, langt fra. Vi er 5 etager. Hvorfor lyver du? Det er sygt, det der. Det er fucked up. Vi cutter bare det sidste, og så lyder det rigtigt. Ja. Jeg spillede gris i dag i skolen. Gjorde du? VV? Ja, okay, jeg tager, men det er også okay. Okay, vi stopper her. Nej, jeg må bogstaveligt talt den bedste til det af alle sammen. Men det er sådan, og så var sådan, og så skulle jeg spille for spark. Nu skal du passe på. Og så hvad? Så skulle jeg spille for spark. Hvad er det for noget? Du må ikke sige røv, dude. Hvad? Du han sidder og kører så helt. Ja, men det er nemmere at lave spillefæstspark, end der at skulle sådan finde et andet sted, hvor man kan sådan hamre til. Okay. Hvad? Jeg tager bolden jo for at sætte den. Du skulle bare skyde. Kan de ikke finde noget at ramme, eller hvad? Okay, så du tænker bare stå sådan, bare stå foran sådan et kæmpe vindue, og så bare, nej, I kan godt ramme mig, kan I ikke det? Okay. Altså, du kan jo ikke engang ramme, Tue. Sagtens. Jeg er meget bedre end dig. Du spurgte, og du... Nej, det er du ikke. Okay. Tilas, du scorede ikke engang, da vi spillede den der kamp der. Det gjorde du heller ikke, gjorde du? Nej, men jeg lavede ærligt talt en flot assist. Ja, det er også jeg er sgu da crazy. Jeg er sgu crazy træner lige kortret. Jeg stod og råbte bare, ja. Gjorde du det? Ja. VVV. The GOAT. Straight up. Nå. Vi afrunder her, så kan I lytte med på den næste, hvor vi kommer lidt mere i dybden på specifikke ting, i stedet for bare at sidde og snakke sådan, om alt muligt. Men det er også fedt det der med alt muligt, fordi så kan I lidt mærke det derude. Yeah, det var mega fedt. Ja, og nu afbryder jeg dig lige. Jamen det er jeg vant til, så det gør du. Det er du ikke vant til, det gør jeg aldrig. Det gør du altid. Lad os sige det. Ja, må jeg snakke? Ja, du snakker bare. Jo. Hvad du vil sige? Du ja. Sådan sige det. Og vi snakker jo heller ikke om noget specifikt. Nej, det gør vi nemlig ikke overhovedet ikke. Så det er egentlig faktisk meningen, at man kan have det her kørende, imens man laver noget andet. Fordi så kører vi bare her og snakker, og så kan I høre nogle gange, hvad vi siger. Ja, så har man det bare lige sådan. Okay, nu har jeg et spørgsmål til jer, fordi vi sagde noget helt mærkeligt. Det er sådan lidt ligesom at have et opkald kørende konstant, bare med nogen, man ikke snakker med. Ja. Så når du nu står lige og laver mad, så vender du lige, siger de køder, så vender du lige rundt og sådan noget, imens du står og laver mad. Og så men mindre du er veganer, så er det dine nødder. Det var fucking, er det egentlig racistisk? Du kan ikke implementere det jo, du er fucking klog. Det tror jeg måske ikke, det er. Det synes jeg, det er også. Ja, my bad. Er det okay? Er der andet, du forstyrrer med?
Nej, men det var bare lige sådan, at vi ikke holder nogen udenfor, jo. Jamen, det er rigtigt. Hvis du står og steger nødder, så skal du stoppe det. Racisterne. De skal ikke holde for udenfor, nej. Okay. Nej, Silas. Det er dig. Hvad vil du sige? Nej, han løg. Racisterne, de skal stoppe. Det er mærkeligt at være sådan noget. Ja, det skal man. Det er ulækkert. Fanden kunne... Okay, nu stopper Nu lyder I heller ikke oprigtigt. Okay. Det vil I ikke gøre. Jeg lyder oprigtigt. Jeg er oprigtig. Men jeg sveder engang om Ross. Stop. Tak fordi I så med. Du lyttede.